Boldspil Unions Orkester under ledelse af Erik Åkervald, som har stået for festlig musik inden kampen, og nu står for Der er et yndigt land, sunget fra 45.000 ladestrober. Det har skræmt andre store fodboldnationer end viceverdensmestrene fra Vesttyskland. Dette fantastiske øjeblik, når Københavns Idrætspark pludselig bliver til en koncertsal. Masser af rød-hvide farver, en del tyske flag også. Der er vel et par tusind tyske tilskuere blandt de 45.000. Og her har de så aftenens hovedperson, hvis man må sige sådan, Allan Simonsen, der altså spiller de første 20 minutter. Debuterede jo på det danske landshold i 1971. Her hans tidligere klubkammerat fra Vejle til venstre, John Sivebæk, som jo nu selv er begyndt en international fodboldkarriere i Manchester United. Og her er det danske hold, som er ændret på 3 pladser siden kampen for 3 uger siden i Leipzig mod DDR. Ole Kvist gør comeback på mål. I det bagerste forsvar, John Sivebæk, Kent Nielsen, Morten Olsen, Henrik Andersen. Det er John Sivebæk og Kent Nielsen, der skal stå for markeringerne af Claus Allofs og Rudi Føller. På midtbanen Claus Berggren, Jens Jørgen Bertelsen, Allan Simonsen de første 20 minutter og Jesper Olsen. Og fremme comeback til Preben Elkjær og så Michael Laudrup. Der er jo afbud fra Søren Busk og Søren Lerby og fra Ivan Nielsen og Frank Arnesen. De spiller alle turneringskampe for deres udenlandske klubber i aften. Her har de verdens bedste målmand, i hvert fald at dømme efter eksperternes mening efter VM-turneringen i Mexico. Harald Schumacher, kaldet Tony Schumacher, anfører for tyskerne, jo et klubkammerat med Morten Olsen i FC Köln, ligesom nummer 11 Claus Allofs er det. Schumacher spiller sin 75. 20. landskamp i dag for Vesttyskland. Og her har de det tyske hold. Man har været tvunget til en sidste øjebliksændring. Nummer 5, Thomas Hørster fra Bayer Leverkusen, har afløst Klaus Augenthaler, der blev skadet under træning. Og Thomas Hørster er debutant, og det samme er Jürgen Kohler med nummer 4, kommer fra Waldhof Mannheim. Her har de kampens dommer. De kender ham godt. Erik Fredriksson fra Sverige dømte åbningskampen i Mexico mellem Italien og Bulgarien, og det gjorde han aldeles fremragende. Man sagde bagefter, at havde alle dommere fulgt den linje, han lagde i den kamp, ja, så havde der ikke været nogen dommerproblemer undervejs. Det er hans store ønske, der går i opfyldelse i denne kamp. Efter han kom hjem fra Mexico, så nu mangler jeg bare at dømme i Københavns Idrætspark. Så har jeg fået opfyldt alle mine fodboldønsker, og den invitation kom ugen efter til ham. Bedre hænder kan denne kamp ikke ligge i. Kampen i gang. Danmark altså i de stribede rød-hvide VM-dragter. Tyskerne i de sædvanlige hvide trøjer og sorte bukser. Henrik Andersen. Jesper Olsen. Til nummer 11, Claus Allofs. Nummer 2, Thomas Bertholdt, som spillede så godt i VM-turneringen for Vesttyskland. En af de helt unge spillere på det tyske hold. Der havde vi Jürgen Kohler, den ene af debutanterne, med nummer 4. Og nummer 5, den anden debutant, Thomas Hørster. Svær kamp at debutere i
som afløser på liberopladsen for en så rutineret spiller som Klaus Augenthaler. Og Tommy Troelsen, det er jo en underlig blanding af rutine og ungdom på det tyske hold her. Det er det, men jeg tror, det er mere konstruktivt end det tyske hold, vi lærte at kende fra Mexico. Der er en del unge med, og der venter flere i kulissen, som er absolut bedre og større boldspillere end de lidt stive typer, som takkede af efter Mexico. Så jeg tror egentlig på det her tyske hold, måske ikke i aften, men i hvert fald i de næste par år. Ja, tyskerne er jo i den heldige situation, at de i ro og mag kan forberede sig til slutrunden om Europamesterskabet om 2 år. Det foregår nemlig i Vesttyskland, og derfor skal tyskerne ikke ud i kvalifikationskampe, som Danmark jo skal. Finland, Wales og Tjekkoslovakiet. Henrik Andersen er nummer 5. Tak, fast lyder det ned. Simonsen. Nummer 4, Jürgen Kohler, debutanten, skal markere Fred Melkjær. En vanskelig opgave, må man nok sige, i sin debutkamp. Tony Schumacher. Ja, jo. Misforståelse. Eller Schumacher og Frontek, tror jeg, det var. Vesttysk frispark, begået af Allan Simonsen. Det er noget, der hører til sjældenhederne. John Sivebæk, som er forrygende godt spillende i øjeblikket hos Manchester United, og også jo lagde op til det danske mål i Leipzig for 3 uger siden. En herlig gennembrud på højre fløj, afsluttet af John Eriksen, der sidder på reservebænken, foreløbig i hvert fald. Herligt spiller Henrik Andersen. Og næppe nogen tvivl om, at dette forholdsvis usammenspillede, forholdsvis urutinerede tyske hold vil være interesseret i at slippe her fra Københavns Idrætspark uden alt for store sportslige skrammer. Så vil de nok se forsigtigt spil i hvert fald i begyndelsesfasen af kampen fra tyskernes side. Nummer 9, Rudi Völler. Kampens første hjørnespark. Efter 3,5 minut. Sydvest-Tyskland. Usikkerhedsmomenter i det danske forsvar. Men også et farligt skruet hjørnespark til første stolpe. Kommer her. Nummer 7, Wolfgang Rolf. Mexico havde et kanonskud på den danske overligger. Thomas Förster. Matthäus. Der kommer Berthold med. Matthäus, pas på skud. Fornuftigt, Ole Kvist. Første farlige forsøg. Det var vesttysk, Lothar Matthäus. Ind i højre.
Jan Simonsen. Theus. God stikning ind til Føller. Salos. Nu er der klart frispark. Det er Jens Jørgen Bertelsen, der jo er en af de spillere hos Danmark, som ikke var med i kampen mod Vesttyskland i Mexico. Alofs, der var i luften. Jeg tror, Svend, for at følge det op, jeg indledningsvis var inde på med det konstruktive i det tyske spil, så er der ingen tvivl om, at en spiller som Matthäus med nummer 8, som vi kender alle sammen, han er ved at spille sig til en meget central plads på det vesttyske landshold, men ellers vil jeg da godt gøre opmærksom på nummer 10, Olaf Thon, der også står for det konstruktive, og som ikke var på banen i Mexico. Det er disse to, der skal bygge det tyske spil op. Thon, der til daglig spiller for Schalke 04, og Matthäus, der jo har overtaget Søren Lerbys dominerende rolle på Bayern Münchens midtbane efter Lerbys skiftet til Monaco. Laudrup Elkjær. Henrik Andersen. Her har de netop den lille Olaf Thon. Som aldrig kom i kamp i Mexico. Det var Simonsen for øvrigt. Den eneste kamp, han var med i Mexico, det var mod Vesttyskland. Nummer 4. Kohler. Der er ingen tvivl om, at det tyske opspil bærer præg af, at man vil have nummer 5, der her afleveret til 4'eren, Kohler, de to helt nye, spillet ind, så de føler sig hjemme på Idrætsparkens bane, og så ser de altså stort på, at det i de første 20 minutter måske går lidt langsomt. Bertholdt. Nu er det Thon. Og det er Guido Buchwald fremme. Matthäus er offside. Eben Elkjær. Er lige ved at komme på skudhold her. Ingenting. Der er klar bold imellem i den tackling der. Ja, der er vinket på indkast. Mogensen.
Jesper Olsen. Så Berggren, der ikke er offside. Jesper Olsen. FK prøver at komme i position. Han kommer bag nummer 4, Kohler. Som om vi har ændret signaler lidt og kommet lidt længere frem med flere mennesker. Og det er da også taktikken mod et vesttysk hold, som vi ikke skal gøre bedre, end det er, ved at give dem spillet. Frispark. Allan Simonsen. Der kunne det være rart at have en Søren Lerby. Det ligger perfekt til hans venstre ben. Spillet små 13 minutter af første halvleg. Stillingen 0-0. Allan Simonsen, Henrik Andersen, Jesper Olsen, Jens Jørgen Bertelsen ved bolden. Henrik Andersen har jo også et forrygende godt skud med venstre benet. Scorede så sent som i søndags for sin klub Anderlecht. Allan Simonsen. Godt defensivt arbejde af Jens Jørgen Bertelsen. Det er ganske pudsigt at se, Tommy, at om end Beckenbauer i Mexico kaldte det danske spil primitivt, så ligger der en hel del inspiration fra dansk spil i det, tyskerne laver her, ved at lade bolden arbejde meget, og så komme med temposkift på et tidspunkt. Ja, for det var stort set sådan, vi spillede i første halvleg mod Skotland. Og dengang synes man naturligvis, det var helt i orden, fordi det var det danske hold. Men jeg synes ikke, der er spor at sige til, at vesttyskerne på den facon, og det gør man jo internationalt, forsøger at bygge det op, især når man har 2 nye mand med i centerforsvaret. Fordi man kører altså for at se de åbninger, der kan være i det danske forsvar, eller den danske midtbane, og prøver at lægge mærke til, hvor tit man så giver den til Lothar Matthäus, der virkelig er en stor spiller. Bertelsen. Og klart offside mod Berggren, synes jeg, men ikke vinket, ikke fløjtet, men klaret af Schumacher. Og Solofs. Og Søgolf gangen Rolf.
hernede på midtbanen kommer så enten Olaf Thon eller Matthäus, som går ind i spillet, og det er dem, der skal være de konstruktive kræfter. Olaf Thon her. Og der Kent Nielsen. Det paradoksale ved det tyske spil er, at to så store angrebsæsser som nummer 9 Rudi Völler og nummer 11 Klaus Allofs er ude af form i år. Og det kan også være en af årsagen til, at tyskerne kører så meget med den på midtbanen, indtil de virkelig er fri, fordi de har svært ved at spille sig selv fri deroppe. Men i øvrigt synes jeg, vi skulle se at få Michael Laudrup med i det danske opspil. Han er jo dårligt rørt den endnu, og det lider vores manglende improvisationer. Det skyldes det faktum, synes jeg, den kendsgerning, at Michael ikke rigtig har været med i spillet. Han er temmelig tæt markeret af nummer 6, Guido Buchwald, som er en høj, fysisk stærk spiller fra Stuttgart. Her er det Preben Elkjær, der ømmer sig. Det er desværre sket lidt ofte, at han er kommet hjem til sin italienske klub Verona fra landskampe i skadet tilstand. Det skulle helst ikke gentage sig i aften. Så nok siges at være en svag afslutning af Michael Frontek. Ja, men skal vi tale lidt mere om det tyske opspil, så er der ingen tvivl om, at det er fra de to backs, man skal have afslutningerne, hvis man skal se på de 5 bagerste. Berthold nummer 2, og så Frontek, vi så her. Det tyske spil er ganske afgjort lagt sådan til rette, at de 3 ind i midten skal blive hjemme, og så skal man støde frem på siderne og forsøge at åbne der. John Eriksen og Pierre Larsen varmer op nede på sidelinjen. Pierre Larsen for at afløse Allan Simonsen. John Eriksen, hvis det bliver nødvendigt, som afløser for Preben Elkjær, der stadig er uden for banen i øjeblikket. Jesper Olsen. Michael Laudrup. Og den er godt set af Allan Simonsen til Jesper Olsen. Herlig aflevering, og Jesper Olsen lige et par centimeter for kort. Det er Elkjær på synlande prøve at fortsætte kampen. Der var hånd på bolden, men uforsætteligt, mener Fredriksson. Preben Elkjær kommer ind på banen igen. Og så kommer det vemodige øjeblik, da vi må tage afsked med Allan Simonsen for tid og evighed i den danske landsholdsdragt. Kolossal jubel bølger ned over dette lille menneske, som har givet os så store og så mange og så rige fodboldoplevelser. Tak til Allan Simonsen. Og kampen går videre inde på banen, hvor John Eriksen foreløbig har afløst ham. John Eriksen, som de har der. Ja, og det mener jeg er en meget klog disposition, for derved kan man frigøre Michael Laudrup på vores midtbane, som i dag er lidt tyndt besat i det offensive.
Og de har ham her, John Eriksen. Scorede jo sejrsmålet i Leipzig for 3 uger siden mod DDR, og scorede for øvrigt også det mål, som definitivt afgjorde kampen i Mexico mod Vesttyskland til 2-0. Ja, og netop ved at sætte John Eriksen ind som marker til Preben Elkjær, så kan han slås eller tage kampen op med Buchwald, og så kan vi altså få brug for Michael Laudrup i den organisatoriske rolle på midtbanen, hvor vi virkelig har brug for ham. Valget stod jo mellem John Eriksen og Pierre Larsen. Pierre Larsen formentlig, hvis der var grund til en udpræget respekt for tyskerne i det offensive. De i hvert fald ikke i de første 20 minutter har vist os. Nej, det mener jeg heller ikke. Så det er en klog disposition, at man rokerer lidt rundt. Så får vi også Michael at se i den rolle, som egentlig lige er skabt til ham. Og som nok bliver hans fremtidige rolle på landsholdet, når han bliver det ældre. En slags dansk landsholds Platini. Henrik Andersen. Noget smart set af Matthäus. Det er nummer 7, Rolf. Så er der følger. Så må han lade spillet fortsætte. Olaf Thon. Der dømmes frispark uden for billedet. Det er nummer 4, Jürgen Kohler, som har holdt fast i armen, markeret Erik Fredriksson på Preben Elkjær. Så siges at være sjældent at se dommer være så vågne. Bjergbrand. Det kommer for sent til John Sivebæk, der længe lå klar. Tysk kontra. Følger. Morten Olsen. Med. Der var helt frit hovedstød for Olaf Thon. Stort forarbejde i venstre side af Rudi Føller. Og Olaf Thon bringer Vesttyskland foran her midt i første halvleg. 1-0 efter 23 minutter. Derinde kommer Thon. Ja, man kan godt sige, at det er lidt svag opdækning, at den mindste på det tyske hold kan få lov at gå op og støde den ind fra en klassisk position midt foran målet. Og selvom det er godt arbejde af Rudi Føller, så var det et lidt for billigt mål, tyskerne fik her. Ligger bolden altså godt. Den ligger lige akkurat hen over hårtoppen på Bent Nielsen, og så er Thon i den mellemposition, han var mellem to danskere i totalt fri position. Ja, det er ikke helt usædvanligt, at Thon scorer på hovedstød, for han har en fantastisk evne til ved siden af sine konstruktive evner på midtbanen at støde med frem lige nøjagtigt på de steder, hvor den næste chance opstår. Men om ikke andet, så i hvert fald, nu ved vi jo ikke, hvordan det går, men i øjeblikket, der kan man jo så sige, at Allan Simonsen, da han er der oplever at spille 0-0 i sin afskedskamp. Men manden, der kaster indkast her, Henrik Andersen, synes jeg altså også, at vi skal udnytte noget mere i det offensive.
Det er jo Olaf Thon, der har den, og læg mærke til, at sådan noget spil som det der så man ikke praktiseret af vesttyskerne i Mexico, for de havde ikke manden på midten. Det er de ved at udvikle nu, det er helt afgjort. Kommer ned af Kent Nielsen i fødderne på Matthäus. Her. Frispark, der går imod Michael Laudrup, som de har liggende her. Som sagt, meget, meget tæt markeret hele tiden. Også selvom han har trukket lidt tilbage på banen. Olsen, Jesper Olsen. Wolfgang Rolf. Godt markeret, det er Kent Nielsen igen. Melkjær. Kohl og Schumacher er ikke helt enige om, hvad der skulle foregå i situationen, og når man har en Elkjær bag sig, så vil jeg i hvert fald også vælge det sikre, nemlig hjørnesparket, som Jesper Olsen er ude for sparket. Nielsen er med fremme. Henrik Andersen. Der var ikke nogen. Der ligger Jesper Olsen. Ja, han virker utrolig veloplagt i aften, Jesper Olsen. Wolfgang Rolf, godt kommet tilbage af Jens Jørgen Bertelsen, og et grimt frispark af Rolf imod ham. Det er absolut til en advarsel. Det var sådan et frispark, som mere havde stoppet Jens Jørgen Bertelsens karriere i Mexico. Frispark i kampen mod Uruguay. Netop skabte en ankelskade, der gjorde, at han ikke kunne være med netop i kampen mod Vesttyskland. Her erobrer han bolden, og så overfalder han bagfra. Grimt af Wolfgang Rolf. Det er i hvert fald unødvendigt i sådan en kamp at springe efter en mand, fordi chancen er jo tabt, og det er jo deres vigtigste værktøj, benene, og det skuffer mig, at Rolf kan finde på sådan noget, for han er normalt ikke den type. Men i øvrigt med de der frispark, nu så vi før, at dommeren dømte et frispark helt uden for billedet, og hvor bolden var et helt andet sted. Der har jeg lagt mærke til, været flere bataljer mellem nummer 4, Kohler og Preben Elkjær, og vi husker vist nok alle sammen den kamp, 0-0-kampen mod Schweiz, hvor Elkjær også havde nogle tvekampe i kampen, og lad os se, om det her udvikler sig på samme facon. Kampen med Schweiz, så er det Hans Lytte. Her har det Pierre Larsen. I gang med at varme op endnu en gang.
Den foreløbigt i hvert fald naturlige afløser i den defensive midtbanerolle, som 34-årige Jens Jørgen Bertelsen har været i stand til at bevare. John Tech, Terje Johansen, holdleder. Jeg synes, man kan konstatere igen, at selvom både Jesper Olsen og Jens Jørgen Bertelsen er gode fodboldspillere, så de gange, man har haft dem på vores midtbane samtidig, der har det altså været for tyndt. Og som de kan se, så må Jens Jørgen Bertelsen, som i Mexico, forlade banen endnu en gang med en ankeskade, endnu en gang efter et unødvendigt og dumt og grimt frispark. Synd, hvis det igen skal sætte ham tilbage for sin schweiziske klub FC Aarau. Og her er en anden schweizisk legionær, om man kan sige sådan. Pierre Larsen, tidligere B903 og Hvidovre, nu hos Grasshoppers i Schweiz. Ind for at afløse Jens Jørgen Bertelsen. Pierre Larsen spiller sin 11. landskamp. Jens Jørgen Bertelsen afslutter her sin 63. 20. Ja, og Pierre Larsen gjorde det jo, som du har været inde på, glimrende i den her opvarmningskamp inden VM. Netop kampen i Bulgarien, så lad os se, hvad han kan få ud af det på midtbanen, hvor han her mod en stærk modstander virkelig får lov til at blande sig og også præge vort opspil. Det er hans seneste opgave på det danske landshold. Han blev jo sidet fra som en af de aller sidste inden afrejsen til Mexico. Det er jo sjovt at konstatere, at nummer 5, som man kører med som ny libero her, er han Hørster. Hvis man tænker sig den model som libero, som Franz Beckenbauer, den tyske teamchef spillede efter, så ligger den her jo langt fra, fordi han er jo Hørster bare almindelig boldflytter helt langt tilbage. Han har ikke været med frem endnu. Og det er jo helt imod tyskernes idé om en libero-spiller. Er fløjtet for dansk frispark for længst. Der mangler 11 minutter af første halvleg. Første halvleg så absolut på det jævne forløbig fra begge sider, og altså forløbig med en tysk føring på 1-0 selvfølgelig. Michael Laudrup. Er han endelig kommet med i spillet? Morten fremme. Morten Olsen. Vi se, hvordan Pierre Larsen er trukket tilbage på Mortens position. Da Morten støtter frem. En rolle, han opfylder også hos Grasshoppers. Så kommer Pierre så med i det offensive. Ja, klart frispark. Holder Matthäus i trøjen. Og det er klart, at tyskerne ved, hvor de skal bremse danskerne. Jeg kan se nummer 7, der før lavede det grimme frispark på Jens Jørgen Bertelsen, er sat til at dække Michael Laudrup op, når vi har den. Obstruction af Præmie Kjær mod Olaf Thon.
Kjær Larsen med fremme. Preben Elkjær ligger der. Der er ikke ret mange fodboldspillere, der vælger at indflugte i den situation. Det er lige netop det, der gør Preben Elkjær så utrolig farligt. Gør det, vi andre ikke venter, eller det ingen venter. Det der er problemet med den chance, det er, at Preben ikke ved, om den går over tyskeren. Fordi ved han det, så kan han jo tage bedre bestik af den. Nøjagtigt derfor vil de fleste lige se tiden an. Lige før man kan kalde det fugleskydning med den hane, der vandrer rundt nede bag det danske mål. Og småhygger sig. Mikkel Laudrup. En gang skyld alene. Elkjær. Og der kommer Henrik Andersen godt med. Køller. Det tager altså også for lang tid, inden vi får folk med ude i siderne, skydende op bagfra, så man tvinger Jesper til at drible og derved sænke opspillet. Masser af plads i siderne er der. Ja, der kunne godt se ud, som om der var frispark mod Preben Elkjær der. Kent Nielsen er fremme denne gang. Morten Olsen går Søren også med. Berggren. Og ja. Målscorer Tone. Stræren for frispark. Guido Buchwald. Henrik Andersens tackling kommer et halvt sekund for sent. Han har selv fået at vide hjemme fra klubben Anderlecht, Henrik Andersen, at han kun må spille en halvleg, men klubben har ikke orienteret at sætte Piontek om det, så det er nok tvivlsomt, om han bliver taget ud. Matthäus. Alofs, der fik det. Fem minutter mangler der første halvleg. Stillingen, altså tysk føring på 1-0 på Olaf Thon midt i halvlegen. Ja, Preben Elkjær er den eneste, der ikke var noget tilbage på den rigtige side af offside-grænsen. Elkjær bagved.
Matthäus og Berthold går med i højre siden. 3 tyskere inde på midten. Og fik jo nok sit internationale gennembrud, Thomas Berthold, i turneringen i Mexico om verdensmesterskabet. Han var med i 5 af kampene. Den eneste, han ikke var med i, var finalen. Der var han skadet. Mosen. Ja, så men det er jo godt nok et ungt vesttysk hold. Forholdsvis i hvert fald det her, men man må jo sige, at de har benyttet al den rutine, som en daglig tilværelse i Bundesligaen giver. De er kommet godt ind og ved, hvad de har med at gøre, og man kan synes om det, eller man kan lade være, men hånden på hjertet, så spiller de jo ikke meget anderledes i dag, end vi så det danske landshold spille for et stykke tid siden i DDR. Og det er selvfølgelig irriterende at se udeholdet spille sådan, når de oven i købet fører 1-0, men så må vi jo så gå op og presse dem og forsøge at forhindre det spil der. Ja, han igen Thon. Det er flot mål. Claus Alofs. Herligt oplæg igen i venstre side. Og det var Rolf denne gang i venstre side. Og ja, det var Føller i venstre side. Og Thon og så Alofs. 2-0 her, bare 1 minut før pausen. Jeg skal prøve at lægge mærke til Thons eminent sete hovedstødsaflevering, hvor han der faktisk lægger den for fødderne af Alofs, der helt flot med benet i vandret sparker over i modsat hjørne. Ubehagelig afslutningen for danskerne på første halvleg, men det er sandelig et flot mål. Mølkjær fik skudt i modsat ende, men ikke med samme præcision. Man ser netop nu her, hvor stærke tyskerne er i deres yndlingsdetalje, nemlig at holde på bolden. Fordi det, de skal gøre nu, det er at få tiden til at gå til pausen, sådan at de ikke dummer sig, og eventuelt danskerne får et mål. Og det må man jo sige, at det er international fodbold, når det bliver udført på den klogeste facon i den situation. Beckenbauer her var med som spiller, da det vesttyske landshold var i København Sidders Park senest med det bedste hold. Det er godt og vel 15 år siden. Der scorede Beckenbauer der her på banen. Og kan Laudrup's far Finn Laudrup også med det danske hold. Og her har de netop sønnen. Jeg siger jo, Bæk markerer, at han bliver skubbet i ryggen, og derfor tror han, at der er frispark, og derfor stopper han bolden med hænderne, men tysk frispark naturligvis. Han har spillet næsten 2 minutter.
over tiden her indtil nu i første halvleg på grund af det langvarige stop, der var med Søren Bertelsens skade. Men her er første halvleg forbi. Skuffende. Tysk føring på 2-0. Skuffende i hvert fald ud fra de forventninger, man havde, men vi må nok konstatere, Tommy, at en sugning af det danske hold på 4 nøglespillere som Busk, Lerby, Nielsen, Ivan Nielsen og... Ja, lad os da håbe, at vi får glæde af Allan Simonsen i mange år endnu i dansk fodbold. Vi har fået spillerne på banen til anden halvleg, som er i gang. Der er ikke foretaget udskiftninger på nogen af holdene. Det vil sige, at Frans Beckenbauer naturligvis er fuldt tilfreds med sine spilleres indsats. Sepp Piontek vælger i hvert fald forløbet sig tiden an, og det ganske interessante er, at han ikke i pausen har skiftet Henrik Andersen ud, sådan som Henrik havde fået besked på for sin klub, men som altså Sepp ikke har fået besked på fra klubben. Hvad skal vi gætte på, Sepp har sagt til sine spillere i pausen, Tommy? Ja, det kunne måske være en idé at presse tyskerne lidt mere, sådan at de ikke har så nemt, når de bygger op, fordi på den måde styrer de jo faktisk det hele, uden vi kommer ind i det. Og nu er vi altså bagud 0-2, så vi må være lidt mere offensivt orienteret. Men i øvrigt vil jeg tage en kraftigere markering af nummer 10, Olaf Thon, fordi han løber faktisk dernede, som om, at det er en eller anden velgørenhedskamp for ham. Prøve at holde øje med her i begyndelsen af anden halvleg, om nogen har fået til opgave at gå lidt tættere på den lille Thon. I øjeblikket er han nøjagtigt midt i billedet. Og løber med nummer 10. Og nummer 8 her er det Matthäus. Larsen. Laudrup og Per Larsen var gået ind i offside, men dommeren vælger at lade tyskerne få fordelen. De har jo fuld boldkontrol. Der er gået frem af Jesper Olsen der. Jeg synes, en af forskellene på de to hold ligger helt sikkert i den disciplin, man kalder opdækning. Det er som om vesttyskerne, eksempelvis Rolf, nummer 7 mod Michael Laudrup. Rolf kan godt gå væk fra Laudrup, når tyskerne har bolden, men han går ikke længere væk, end han lynhurtigt kan nå Laudrup, når vi har den. Hvorimod vi er for lette at lokke væk, eksempelvis fra Thon og Matthäus, sådan at når vi har bolden og mister den, jamen så ved tyskerne, hvor de skal spille den hen. Så er disse to nøglespillere for ofte fri. Andersen. John Eriksen. Ja, der er fløjtet for længst for dansk frispark. Det er gået mod Jesper Olsen, som var ude i Skærmysler lige efter frisparket. Matthäus. Der er jo en skærmyssel mellem Matthäus og Frank Andersen, som i Mexico betød, at Frank blev udvist og ikke kunne være med i den skæbnesvangre kamp mod Spanien. Klart frispark af John Sivebæk og Rudi Vøller. Det danske forsvar har sandelig fået respekt for Vøllers arbejde herude i tyskernes venstre side. 2 gange har det givet
fuld bonus for tyskerne til føringen 2-0. Hallo. Jesper. Han skaber vanskelighederne selv, John Sivebæk, for sig, men redder så også selv situationen med sin hurtighed. Laudrup. Ikke den sande Morten Olsen, det der. Hallo. Og klart. Tysk frispark. Fire tyskere ind i straffesparkfeltet. Rolf på kanten. Der er det. Matthäus sparker. Berthold i luften også. Og Kvist. Elkjær Hector. Og nummer 4, Jürgen Kohler. Jo, tror jeg, Morten Olsen indimellem måske går og tænker, at bare Alofs spillede sådan på klubholdet hjemme i Køln, fordi det er faktisk en af Kølns problemer, der er brændt alt for mange chancer i deres Bundesliga, men det er selvfølgelig en helt anden historie. Ja, det danner Claus Alofs frontangriberpar med sin bror Thomas. FC Köln er så absolut i krise i øjeblikket. Har lige netop her for et par dage siden fyret træner Kessler. En hurtigt tysk kontraangreb. Ja, jeg mener stadigvæk, at vi har alt for mange spillere, der dækker det samme område, hvorimod enkelte tyskere så frit kan bevæge sig uden for disse områder og blive spilbare. Stadigvæk nummer 10, Tone, der ikke har nogen mand på sig. Han har den her. Ja, der er sagt. En ægte dansk Morten Olsen og Morten Olsen organiseret specialitet. Laudrup.
Og Alkjær. Det er bestemt til en advarsel. Og det er helt i orden. Han har virkelig ingen chance for at nå frem til bolden. Der kommer han. Så fat i tyskeren og fælder ham. Ja, og skal vi heroppe fra være sådan helt både neutrale og realistiske, så ville det jo have været nemmere for Preben, hvis han med en inderside havde spillet John Sivebæk, som var gået i position. Der kan godt ligge noget irritation i det frispark fra Preben Elkjærs side. Han har ikke fået meget plads af debutanten Jürgen Kohler. Nej, det er du helt ret i, men det er jo en uheldig måde at komme af med sin irritation på. Dansk hjørnespark, nummer 4 i kampen mod et enkelt forløb til Vesttyskland. Og så 2-0-føring her i anden halvlegs 11. minut til tyskerne. Det er nok vores forløbige bedste scoringsforsøg i denne kamp. Tæt på tysk selvmål. Sivebæk. Bjerggren. Dommeren med det samme hænder og berolige de så. Samtidig med at han holder øje med spillet. Klart frispark af Rolf mod Laudrup. Henrik Andersen. Jesper. Jeg synes, det er meget typisk for det danske spil, at netop fordi vi meget sjældent har vores to backs, John Sivebæk i højre side og Henrik Andersen i venstre side med fremme, så tvinges vi til på midtbanen at drible mere, end der er nødvendigt. Og tyskerne er lynhurtigt nede mellem bolden og deres eget mål, så vi har få chancer for at komme igennem. Også tyskernes andet hjørnespark i kampen sparkes af Matthäus. Der er han igen. Kohler går selv og går en offside-fælde. Lufs. Tre hurtige tyske hjørnespark her inden for halvandet minuts tid. Den er i gang. Alofs ude for at sparke. Berthold inde på midten. Buchwald også. Falder naturligvis. Og Ole Kvist.
synes i øvrigt på et punkt, hvor Ole Kvist måske tidligere har været lidt usikker, har han været stærk i dag i luften. Han har grevet virkelig godt ind de gange, der har været brug for det under forskellige situationer. Selvfølgelig på nær ved de 2 mål, men disse indlæg, de lå vel også lidt for langt væk fra hans domæne. Jo, så var der medspillere ude i feltet. De var bare placeret lige nøjagtigt et smule forkert i forhold til, hvor bolden kom. Dansk frispark. Jesper Olsen. Frispark til Buchwald. Så hurtigt er Morten trods alt det, eller ikke med sine 37 år. Spiller sin 85. 20. landskamp i dag, Morten Olsen. Det er jo rekord hver eneste gang, han går på banen i landskampsaften. Det er godt spillet af Jesper Olsen frem til Preben Elkjær. Også et godt forsvarsspil af Buchwald. Ja, og det er jo der, vi har forsømt katastrofalt, synes jeg, at komme igennem. Claus Berggren har ikke magtet at rykke op i det hul, og John Sivebæk har været helt hjemme næsten hele tiden, så vi mangler altså nogen til at støde frem i den højre side. Ja, han kan rulle af den gå, Johnny Eriksen. Der bliver lidt dansk hjørnespark. Så har man Kent Nielsen fremme, og han er jo både høj og han er stærk i luften, men det er, jeg synes, man bruger ham for slavisk tilbage i straffesparkfeltet. De farligste situationer opstår som regel ved den forreste stang. Læg mærke til Johnny Eriksen. Hold øje med nummer 14. Læg mærke til, hvor meget han bevæger sig inde i straffesparkfeltet for hele tiden at komme i en gunstig position. Derfor scorer han også meget ofte på noget, der kan ligne tilfældige chancer. Han er der bare. Ja, det er jo igen det her med, at nogen er gode til at tæmme, og nogen kan kaste et lange indkast, og så er der altså andre, der har den her næse for de næste chancer. Og det er jo snart efterhånden masser af mål, han har lavet for forskellige europæiske store klubber. Jo, det er vel det tysk sandwich, Jesper Olsen røg ind i der. En rolle for Claus Allo. Det var naturligvis også på frispark. Laudrup. Igen ser vi, eller så i hvert fald lige før, for snævert dansk opspil. Der er en 7-8 tyskere foran straffesparksfeltet hver gang, og de vil gerne have, at vi spiller den derind, og det gør vi altså for ofte. Lars Berggren. Laudrup. Og så ind i straffesparkfeltet.
Det er skubbet ud af balance, Michael Laudrup. Dommeren giver ham egentlig fordelen i første omgang, men fløjter så for fristart. Ikke helt i overensstemmelse med noget, man normalt fortolker fordelsreglen. Jesper Olsen, kom bare med skuddet. Ja, vi skulle egentlig langt hen, før vi havde det første forsøg på mål, Svend. Kan du huske nogen fra første halvleg? Nej, jeg husker et par, der gik ved siden af. Det er Larsen. Ja, den lever endnu. Olaf Thon. Ja. Rolf var gået i et hul, skulle nok have haft den for inden. Ser ud til at trække op til en tysk udskiftning. Banespiller Uwe Rahn fra Borussia Mönchengladbach varmer op. Ja, mere. På vej ind til sin 10. landskamp. Jesper. LK er rykket i position. Ja, det er altså godt forsvarsspil. Ligner ikke Preben LK ikke at få fyret af, inden den glidende tackling kom. Men godt spillet af Jesper Olsen. Ja, det var en glimrende set aflevering ind i hullet. Ærgerligt, at den ikke var lidt hårdere, for det var flot set af Jesper. Han accepterer dommeren som fuldstændig hændelig. Så er der klar til tysk udskiftning. Det er nummer 10, Olaf Thon, som skal ud. Nu har, tror jeg, Frans Beckenbauer set nok, og han kan være tilfreds med Olaf Thons indsats. Og nu skal han altså se på længere sigt, hvad Uwe Rahn kan præstere på samme plads.
Ja, og han har den jo her, og det var jo et Uwe Rahn, der... Det der var ikke særlig heldigt, men ellers må vi sige, at det var Uwe Rahn, der for alvor satte Beckenbauers landshold i gang, da Franz Beckenbauer havde overtaget det efter Derwall ved i en kvalifikationskamp til VM mod Sverige at komme ind i første halvleg og så score et minut efter han var kommet ind. Lidt af en joker på et fodboldhold og stor betydning for Borussia Mönchengladbach, der er inde i en krise akkurat ligesom Köln. Han er, så vidt jeg er orienteret, ikke i familie med den nærmest legendariske Helmut Rahn, der var med i VM-turneringen i 1952 i Schweiz. Hvis jeg sådan lige skal putte 2 år på, 54. Du tænker på ham, der scorede i sejrsmålet? Ja, som ja. Mod Ungarn der. Jeg tror det ikke. Jeg tør ikke sige det. Ja, jeg synes, vort hold forsøger at komme igen og få åbnet det vesttyske forsvar, men her midt, eller lidt over midten af anden halvleg, hvor vesttyskerne fører 2-0, der er det altså en utaknemmelig opgave. Vi mangler især temposkift i vores spil, synes jeg. Med det samme hen og skygge Laudrup og ødelægge hans mulighed for præcision i afleveringen. Uwe Rahn, nummer 13. Michael Frontek. Konstruktivt er vi jo slet ikke kommet ind i den her kamp. Der har været tilløb til det et par gange med Jesper Olsens driblinger, men de har som regel været på stedet, fordi vi har haft for få muligheder for at åbne ud på fløjene og komme af med vores spillere deroppe af. Jeg vil nok sætte kryds ud for Jesper Olsens navn, hvis jeg skulle finde den bedste dansker i denne kamp. Ikke blot prøvede han specielt i første halvleg med sine finurlige driblinger at åbne det tyske forsvar. Jeg synes specielt, at han har ydet en vældig stor indsats i det defensive arbejde. Fulgt godt med tilbage, har taklet godt igennem. Men chancer er der jo ikke kommet ud af alle de nærkampe, han med sin driblekunst har vundet. Det må man trods alt lige nok. Så det er herover vi skal have åbnet nu. I form af Berggren, eller nu kommer Pierre Larsen med op. I stedet for kører vi den gang på gang ind i tyskernes centerforsvar, hvor der er en 5-6 spillere parat til at tage sig af det der. Hele tiden fornuft i intentionerne hos Jesper.
karakterbogen hos Sepp Piontek, det der. Tabe sådan en forholdsvis uskyldig nærkamp. Alofs. Det er Kvist, der har fingerspidserne på. Det skønner i hvert fald dommeren. Det er meget godt kommet ned til. Det er en lumsk aflevering, eller et lumsk skud, han har der. Ellers, så det er udmærket pareret af Kvist. Et kæmpe hul i forsvaret, selvfølgelig. Kanon skud af Berthold. Aflevering af Morten Olsen. Chance til Matthäus. Set af Kent Nielsen til Jesper Olsen. John Jensen fra Brøndby er sendt til opvarmning til debut. Hjørnespark nummer 9 i kampen. Men ingen af de tidlige 8 har de helt store problemer for det tyske forsvar. Lad os håbe, det her kan. Jesper. Et til. Lars Laksen. Det er Preben Elkjærs specielle ven, Kohler, der ligger og ømmer sig her. Jeg så ikke, om han var i kampolage med Preben. Det var i hvert fald, mens der bliver gjort klar til hjørnespark. Og samtidig bliver der mulighed for dansk udskiftning. Og Henrik Andersen endelig kan få lov at forlade banen. Anderlecht bliver ude i et hårdt turneringsprogram i øjeblikket. Og det giver debut til nummer 15, John Jensen, populært kaldet Faxe, ude i Brøndby. 21 år er han. Var egentlig udtaget til ungdomslandsholdet, som spillede 0-0 i går.
ude i Hvidovre, men blev hentet ud af ungdomslandsholdstruppen, da Sepp Piontek fik sent afbud fra Jan Mølby på grund af en ankelskade. John Jensen scorede jo et forrygende mål for en uge siden, da Brøndby vandt Europacup-kampen mod Håndved med 4-1. Op på langskudsmål. Der er 3 danskere offside. Det, der kendetegner John Jensen som midtbanespiller, er en meget, meget stor arbejdsradius. Stærk i nærkampe, fordi han er hurtig. Og samtidig synes jeg, han har et vældig godt overblik på en fodboldbane. Og så har han altså brag af et langskud. Og han er sat over i venstre forsvarsside, som afløser for Henrik Andersen. Det er hans normale rolle på et hold. Moderant. En markering på nummer 3. Frontek. Jeg kan huske for et års tid siden, der var der også lagt op til en dansk fodboldfest mod Sverige, hvor vi tabte 0-3, men og det her ligner lidt af det. Men alligevel nåede vi jo at kvalificere os ved de efterfølgende VM-kvalifikationskampe, og lad os da også håbe, at kampen mod Finland ikke tager skade af det opgør her. Fordi den er jo nok så vigtig. Den EM-kvalifikationskamp, vi spiller den 29. oktober. Det er væk. Mælke i luften. Berger ind. Og så Jesper. Der er ikke rigtig noget, der vil lykkes i dag for de danske afsluttere. Ny tysk udskiftning er på vej. Der er jo på det nærmeste fri udskiftning efter aftale mellem de 2 trænere. Claus Alofs, der har lagt op til begge de tyske mål. Forladerbanen erstattes af nummer 15, Herbert Vars. Han spiller for Bayer Leverkusen, også en ung kommende landsholdsangriber. Og 23 år, spiller sin 6. landskamp. Vi når hele tiden at komme ned og få ryddet bolden af vejen lige før de danske afslutninger. Giver sig fuldt ud, kæmper for deres pladser, tyskerne. Ja, det var der lige er kommet ind. Ja, en særdeles bevægelig spydspids, som vi godt kan få problemer med, selvom der kun er 5 minutter tilbage. Matthäus. Og tyskerne. ...43.000 tilskuere, siger det officielle tal. 2.000 billetter svæver altså et eller andet sted i et blå luft. Så enten det er billetter, der måske ikke er solgt i Tyskland, eller det er solgt her måske.
har de Vars. Det er Fri Laudrup. Ja, han har fået 8 minutter til at bevise, at han er noget at samle på i fremtiden for Frans Beckenbauer. Det er meget få af Michael Laudrups driblinger, som er lykkedes i denne kamp. Og jeg har ikke set, der er blevet lavet nogen frispark, et enkelt måske imod ham. Nej, og det har egentlig været et billede på den der tyske grundighed forsvarsmæssigt, fordi samtidig med, at man har skygget Laudrup i de driblinger, så har der hele tiden været en bagved, så han ikke kunne udnytte de her karakteristiske lange træk. Og vi har jo faktisk ikke haft noget opspil. Men det er tyskerne ved at have her. To et halvt minut er der tilbage på mit stopur. Men der er nok noget dommertillægstid til. Efter de par stop, der har været her i anden halvleg. Tysk føring 2-0. Og den er så fortjent som noget. John Eriksen alene for den. Det var simpelthen debutanten John Jensen, der fik fyret af der. Ja, der er vinkel for sat. Også fløjtet. Okay. Så frispark af nummer 5, Hørsner. Der er fløjtet for opvoksen af John Sivebæk. Vi nærmer os afslutningen på denne 18. landskamp mellem Danmark og Vesttyskland. Jeg tør roligt sige, at det er en kamp, som først og fremmest vil blive husket, fordi det var Allan Simonsens afskedskamp. Langt mere end den vil blive husket for det, der skete i den. En mat dansk indsats, må man nok sige. Men til gengæld vil jeg nok sige, at Frans Beckenbauer, og det vil jo også være, kan være og vil være stolt over det tyske spil, så disciplineret som det har været på denne svære bane. Ja, det har helt sikkert været en kamp, hvor tyskerne fra først til sidst har bestemt, hvad der skete. Og vi er aldrig for alvor kommet ind i den, og har slet ikke fået vores opspil til at fungere, og har mistet for mange bolde. Og samtidig så er det jo imponerende sikkerhed, der har præget det tyske spil helt fra de nye folk, de har haft med i bagerste kæde.
Og desuden så har de altså også fra deres yndlingsposition på midtbanen haft folk, der både kunne være gennembrudsfarlige, men samtidig også kunne styre spillet. Først og fremmest Matthäus, men også Tone, så længe han var med. Og hermed er denne fodboldlandskamp forbi. Dommer Erik Fredriksson har fået sit højeste ønske opfyldt, har fløjtet i Københavns Idrætspark for et tilskuertal på officielt 43.000. Skuffende tysk sejr på 2-0, men velfortjent og gode mål af Tone og Alufs, begge på oplæg fra Rudi Völler. Lad os så bare håbe, at det at tabe, skal vi sige, de ligegyldige kampe, det lærer både holdet og Sepp Piontek nogle ting, som kan bruges, når det endelig begynder at gælde i de kommende kvalifikationskampe til slutrunden om Europamesterskabet i Vesttyskland om 2 år. Den første af slagsen